Digitaliseringen forandrer sundhedsvæsenet. Mennesker og robotter arbejder sammen. Og nu kommer innovationen til hospitalstuen. Det betyder øget komfort og bedre pleje. Digitale skærme giver patienten mulighed for underholdning, adspredelse og informationer om behandlingsforløbet. Patienten kan blandt andet selv styre lyset, solafskærmningen og temperaturen. Uden for patientstuen holder et digitalt display personalet opdateret med en status på de helt aktuelle patientoplysninger. Dette er muligt, fordi alt udstyr og alle løsninger taler sammen. EcoStruxure-platformen integrerer alle lavspændingssystemer, fra IT-udstyr til HVAC og pudehøjtalere. Når disse ting er forbundet, kan data bruges proaktivt. Systemet bygger på åbne standarder og indbygget cybersikkerhed. EcoStruxure-platformen er klar til fremtidens hospitaler. Hospitaler, der øger patienttilfredsheden. Hospitaler, der forbedrer kliniske arbejdsgange. Og ikke mindst hospitaler, der sætter patienten i første række.